folkens, og velkommen til en lille ting-video igen. Kan jeg se, jeg har lidt morgenhøjne i kameraet, så tag lige min kasket på. Ja, der er ikke lige, jeg har optaget nogle videoer, men de var ikke sådan, jeg havde været på ferie nede i Hamburg, nede på et rigtig godt hotel, og fået en hel masse ting, nu skal jeg også lige have noget drik. Ja, og så kan jeg godt anbefale nede i Hamburg. Ja, det har jeg vist lige sagt jo. Men så derfor er der ikke rigtig kommet nogen video ud. Og det er jo selvfølgelig lidt irriterende for jer subscribere, men ja. Så derfor vil jeg gå ind og optage en video lige om lidt. Den her kommer nok ud lidt først, men så der kommer nok nogle videoer. Jeg tager lige en briller på. Og det er ikke fordi jeg er nørd, at jeg går med briller. Men det er bare fordi, at det læser briller, så jeg ikke får rodpine. Ja. Så tror jeg da, hvis det også det var det. Jeg noget at spise også. Dejlig pizzasnegl. Fra Kolding. Jeg kan så sige, at jeg bor i Kolding. Jeg gider ikke sige hvor, fordi det må jeg ikke. Og ja. Så er det bare det, jeg vil sige.